Godmorgen. Sikke dejligt dag det var i går med flot vejr, og det var virkelig næsten ikke nogen vind. Lige nu kan man så sige, at det er lidt omvendt. Vi har godt med regn og lidt rusken i bilen, og Thijs er lige oppe i bad, og det er din tur om lidt. Og derefter så kører vi ud og lige får lidt diesel på bilen, og så skal vi til Glazerlagunerne. Det glæder jeg mig sindssygt meget til. Så lad endnu en dag begynde på Island. Så er det tid til en omgang diesel. Jeg synes lige, vi skal få tjekket ud, hvor meget det egentlig koster, kontra det egentlig at være i Danmark. Ja, det er nok lidt svært for jer at se, fordi det er LED, men umiddelbart så står der altså 316,1 på dieselen. Så skal man fjerne det bagerste og dividere det med 2. Så lad os sige cirka 16 kroner skal jeg give danske kroner per liter. Ja, det er da ikke fordi den har fart på. Så. Nu skal I lige se noget sejt. Du ved, så har vi jo benzin, vi har diesel, men her ikke også, så har vi diesel til. Hvis du kommer med din traktor eller din gravko, så har de deres eget. Så er vi sgu på landet. Vi var heldige og fik presset Walter ind på parkeringspladsen. Det er ikke så tit, jeg kan holde herovre, fordi der altid er rimelig mange biler. Men det er også virkelig, virkelig tæt på Glazerlagunen, så jeg kan godt forstå, at folk ikke gider at gå. Ja, vi ser her, at vi har fundet noget floss og spændende is herude her. Det er slet ikke så dumt den der, men Walter han holder lige her. Og hvis vi lige vender rundt en gang her, så kan vi se en fin is, og så kan vi gå rundt. Walter, så kan vi se, Anja hun er herinde. Vi kan lige se hovedet af hende. Skal vi ind og se, hvad Anja hun laver? Hvad finder hun på, når det er, vi er sådan et sted her, hvor der er masser af spændende is? Det er jo simpelthen ren. Det skal også passes jo. Ja. Walter, han skal være ren og fin jo. Så det bliver lige... Jeg kan simpelthen ikke have, når det bliver for beskidt. Nej. Anja, hun er så ordentlig, altså hun tager også støv af 2 gange om dagen hver dag herovre. Det er helt vildt. Det er helt vildt i dag. Der er rigtig meget is, store isstykker ude i Glazerlagunen. Meget mere end jeg mindes, jeg kan have set. Altså at stykkerne er så store. Glazerlagunen er en af de rigtig nemme steder at komme. Den ligger lige ved Ringvej 1, og du har også Diamond Beach lige over på den anden side. Så man kan se herover, skal jeg lige prøve at se hernede, der har du broen. Så hvis du kan parkere heroppe, så har du mulighed for at parkere over ved Diamond Beach. Jeg har været her så mange gange, og det gør jo selvfølgelig også, at vind og vejr ændrer sig altid. Så det har været alt fra høj solskin. Jeg har været her, hvor der var mega mange sæler, og jeg har været, hvor der var rigtig mange måger. Og i dag er der bare helt stille. Vi kan se nogle søpapegøjer, skulle jeg til at sige, det hedder det ikke, edderfugle. Og Thijs har også set en søløve. Så jeg håber, det er ikke en søløve, en sæl. Hold op, hvor jeg bare lige kører gassen med her, var. Men ufattelig smukt er det i dag. Jeg kan godt lide, når der er sådan lidt moody i vejret, og så at vandet er lidt stille. Så vi skal ellers bare rundt og nyde og få taget en masse billeder, inden vi så hopper over på Diamond Beach bagefter. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. Så kan I simpelthen se den rullende båd. Den kører simpelthen ned med deres gæster og turister. Og så her, der bliver det så til en båd. Speedbådene, man så ser far rundt ind i selve Glazerlagunen, det er nogen, der tjekker på, hvor den kan sejle. Og så kommunikerer de simpelthen, sådan så at de ikke sejler forkert. Og nogle gange så er der rimelig meget is nedenunder. Som regel så siger man et eller andet med, tit så ser man kun 10% af det øverste. Hvad så, Thijs? Det er jo fantastisk. Hygger du dig? Ja, det er jo slaraffenland, om man må sige. Det er ret fedt at være til Island. Altså, det er... De her farver her, det er jo surrealistisk, ikke?
Det er virkelig magisk. Man kan se ned under altså. vandet, hvordan isen går ud også, ikke? Men også bare der med lavaen, ikke også, der kommer ind og laver de der fede striber og Ja, lige præcis. kontraster. Men også bare, hvor stor forskel der kan være på den ene slags is og den anden slags is her, ikke? Ja, her, faktisk heroppe, hvor jeg står lige nu, den derude, der kan jeg jo se, hvor meget nedunder også der er. Ja, lige præcis. Jeg kan også godt se den under. Men det er så meget, hvor klart det der er. Ja, den er vild, I den forhold der. til de mælkede. Ja, og så de andre herovre bagved, der bare er så turkisblå. Ja. Ej, det kan noget særligt det sted her også. Altså, Det kan nu ved jeg godt, der er mange steder, jeg siger, der kan noget særligt, men det er jo Island. Ja, men det her, det er, nu har jeg ikke været her før, og det er bare imponerende det her. Ja. Altså farverne og det monotone og alt det der i det, det er simpelthen fantastisk. Man kan lave meget sådan, altså, fotokunst i det også. Jamen, bare beroligende, ikke? Ja. Altså nu småregner det i dag, men så kunne jeg sagtens sætte mig her og bare sidde og stirre ind i det. Det er ligesom at kigge ind i et bål, det er den her beroligende stilhed, ikke? Helt vildt. Jeg tror, der er 2 sæler derude. Det tror jeg, du har helt ret i, Ja. Det er meget små prikker. Jeg ved ikke, hvis jeg sætter den lige i midten her, så kan I se 2 hoveder derude, lige i midten af skærmen, lige nu. Det er sæler. Jeg tror, jeg lægger på her, og så tager jeg lige det store zoomkamera. And I really wanna know if will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Det er så fantastisk. Simpelthen så meget. Der er pakket op heroppe i forhold til, at jeg skal ud under broen de kommende dage eller uger. Når man så kommer et stykke herned af, så har vi selve glacieren heroppe, hvor det stykkerne knækker af. Der er bare ingen. Og det plejer der så til gengæld at være en hel del her. Men det er det, der er så fascinerende ved naturen. Vi ved aldrig rigtigt, hvad vi kommer ud til. Nogle gange har jeg oplevet meget, og andre gange er der små bitte stykker. Og i dag er der bare så meget, og som I kan se, så er der også rigtig, rigtig meget forskellige farver. Og det er der også. Det mørke, vi ser i... jeg prøver at se, om jeg kan stille skarpt det om bag til. Det er simpelthen askerester tilbage fra udbrud. Gammel tid. Det simpelthen har placeret sig imellem lagene. Jeg vil lige tage nogle billeder, og så skal jeg nok vise jer nogle af dem, sådan så I kan lige komme lidt tættere på og få en fornemmelse af det her fantastiske is. Det er virkelig smukt. Nu begynder der at regne lidt, men det er ligesom om, når man er på Island, så gør det faktisk ikke så meget. Even if the sky is falling down. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down, but we get up and start from the ground. Så. Hey! Ja, det var sgu fedt nok. Der var jeg ved at snuble. Ikke flere brækkede ankler. Nej, det skal vi ikke bede om. Vi smutter lige tilbage i Valder og får noget at spise. Det er jo luksusen ved at have sit hjem med sig, det er, at vi lige kan gå tilbage, holde en lille pause, og så kan man komme herud igen jo, og ikke snuble. Ej, det har været sindssygt lækkert, og nu begynder det at regne op og lige blæse lidt op, så vi tænker faktisk, det er helt perfekt. Timing! Ja, få noget mad. Tørvær. Så vi ses senere. Måske Anja lige skal tømme et hukommelseskort. Ja, okay. Hun fylder lidt rigeligt på med den dame. Ja, jeg blev lidt glad ved det video der jo. Der er stor testpremiere på del nummer 2 omkring min færgetur til Island. Vi holder her ved Glacelagunen, og vi har hoppet ind, og vi har spist frokost, og det regner. Og så besluttede jeg for, ved du hvad, jeg redigerer den her færdig. Det har simpelthen taget mig så mange timer at komme hertil, hvor jeg er. Og Theis, du skal være med. Nu skal vi se, yes. om der er mere, vi skal rette til. Skal vi sige skål? Skål! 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 And
Så kan vi snakke sauce. Down, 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 down. Yes. Premieren over, og vi er ude i en fri natur. Ja. Anja, hun har faktisk klippet det ret godt, synes jeg. Hun får lige sådan en på skulderen her. Der var et par små ting, men det var delt med ikke meget. Så nu kommer det store spørgsmål. Skal den deles i 2, eller kører vi den i en lang? Ja. Det må I se, når den kommer online. Ja. Stay tuned! Woohoo! Fordi nu rykker vi ud til Diamond Beach. Det er jo stedet, hvor der er sort sand og masser af diamanter. Så lad os vende kameraet og se, hvor mange diamanter er der her. Tada! Det er nok den mest skuffende ever Diamond Beach, jeg har været. Lige så mange is, som vi havde på den anden side, lige så lidt har vi på den her side. Ja, der er ingen tvivl om, at det var ligesom om, de blev inde i lagunen. Vi kunne se, hvordan strømmen gik modsat i forhold til, jeg nogensinde har set. Der er jo en lille smule, men jeg vil nok sige, at der er nok flere turister, end der er diamanter. Men nu har vi været her, og Tyson får lige en lille fornemmelse af, at der kunne ligge nogle af de store stykker, som vi så derinde. Så vi rykker egentlig bare videre. Han skal lige have lov til at lege lidt også. Nu er han her jo. Det I kan se, det er jo faktisk broen, den har vi herovre. Det er den, vi lige har kørt over. Og så har man lagunen derovre, og så er det her, alle diamanterne egentlig kommer ud. Så plejer de ligesom at herud, og så bliver de skyllet op her på stranden. Men ikke i dag. You can say I lost my mind. I will keep on holding my head high, even if the sky is falling down. Se, hvor fint. Der er nogen, der har lavet en lille begravelse her for en svane med sten udenom og det hele. Det synes jeg faktisk er lidt smukt. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Det er typisk, når man er 2 fotografer samlet, så lige pludselig kommer der idéer. Vi endte med at gå lidt længere ud af stranden, og så var der faktisk nogle flere diamanter derude. Så mens vi er der, så lige pludselig siger vi kan også tage nogle billeder af mig. Og det passer bare så dårligt med den blå jakke på. Så nu er jeg på vej helt... Jeg kan ikke finde den. Det er oppe et eller andet sted. Der holder Walter. Simpelthen nødt til at skifte tøj, så at kontrasten er lidt større i forhold til, det sorte sand og diamanterne dernede. Hvis jeg er lidt forpustet, så er det altså bare, fordi jeg har lidt fart på. Så op mig, skift tøj og ned til Thijs igen. Han er i gang med at fotografere diamanter dernede. Der var heldigvis lidt flere til ham dernede, så det var jeg glad for. Jeg har jo set det mange gange, ikke også, men nu er han her jo. Skal han jo have det. Så blev vi lige enige om, at jeg skulle gå op og skifte til rød jakke i stedet for. Ja. Og hvad skete der så, mens jeg var væk? Der kom sådan et eller andet herude i vandet. Jeg ved ikke lige helt. Det begyndte at blæse lidt, og så skete der et eller andet herude i vandet. Men I kan jo prøve at se, hvad det er, når jeg lige vender kameraet om. Det er helt voldsomt. But we get up and start from the ground. And I really wanna know, if I never figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. Så røg der lige nogle timer, hva'? Ja, det kan man vist godt sige. Puff, sagde det. Ja, fra at der ingenting var, så væltede det bare ud. Ja, lige pludselig, så kom isen. Ja, og altså sådan vælten ind. Rigtig meget. Der ligger så meget dernede nu. 5 minutter, så... Ja, jeg løber egentlig op for at hente min røde jakke, så du kunne tage nogle billeder af mig med det sådan smule, der nu var. Og da jeg går tilbage, så er der bare helt vildt meget is. Hold kæft, så kom et enkelt stykke, og så stod jeg og tog billeder af den, og så kiggede jeg over til siden, så var der 3. Så gik der 3 minutter, så var der 20. Altså, det væltede bare ind lige pludselig. Ja, så tiden bare løbet. Vi har overhovedet ikke fået aftensmad, og klokken den er 8:45, og vi skal hen til campsite nede også. Og ja, så vi har besluttet os for at køre nu, selvom at
vi egentlig godt kunne have nørdet en lille smule mere. Men vi må heller lige passe alt det andet, der nu også skal passes. Vi skal også seng på et tidspunkt. Ja, så jeg tror egentlig bare, at vi siger tak for i dag, og så ses vi bare i morgen.